Vi ønsket å besøke noen i Danmark, som hadde refleksjoner og tanker rundt fremtidens velferdskommuner, og hvordan løse fremtidens velferd. Som vi ser som værende trends, eller... Både i Norge og i Danmark er kommunerne jo i den situation, at de skal se på, hvordan de skal få velfærdsbutikken, som man skal kalde den, det, til at hænge sammen. Hele grundpointen, grundtankegangen i det her, der er i virkeligheden, at borgeren, det er det største, den største uforløste ressource, som vi har i samfundet. Mandag morgen har gjort masse arbejde og driver tænketankarbejde rundt det. Så vi ønsket at rett og slett få en presentation, som kunne inspirere os og lære os. Vi er nogle af dem, som jo bruger ret meget tid på at kigge ud over det kommunale landskab i Danmark. Så noget af det, vi kan, er formentlig at kondensere nogle af de trends, de tendenser, der er i gang, og også samle nogle af de gode cases, som man har en idé om, er noget, man kan lære af på tværs. Meget af det, der går igen i mange af de her eksempler, det er jo i virkeligheden en konsekvens af at tage ønsket om mere aktive borgere alvorligt. Det er, at det giver en ny rolle til kommunen. Det vigtigste poeng er egentlig, hvad vi som kommune er og skal være i fremtiden for indbyggerne og med indbyggerne, og det er jo fællesskabet. Og at fremtidens velfærdsutfordringer, det løser vi faktisk kun ved at samarbejde, partnerskab og frivillighed, privat og det offentlige sammen.